Velkommen til Skive Handelsskole 1A. Jeg vil lige forklare kort om samleviden i afsætning. Samleviden det bruger vi primært til at lægge gruppearbejde ind, hvor vi har udarbejdet en opgave på nettet ind under vores afsætningsbog. Og nogle opgaver, vi for eksempel har lavet, det er ind under kapitel 3, der hedder eksterne forhold. Der står det lidt af hvert om eksterne forhold derinde, og det er noget, vi selv har skrevet og lagt ind. Vi har også haft en masse emneforløb i afsætning, og dem har vi også lagt derind, og nu vil vi hoppe ud i virksomheden. Vi har Scantruk her, hvor man har lavet en PowerPoint, en gruppe, og forskellige diaser hernede i bunden, man kan trykke på. Moving till the first rays are done, keeping it on till the day stays strong, rolling till the nighttime blazes on. All along I keep singing my song.